I den her video, der skal vi se på grundstoffernes system, og det betyder, at læringsmålene, vi skal se på her, det handler om, at man skal kunne bestemme, hvor i det periodiske system bestemte grundstoffer står ud fra deres neutrale elektronsammensætning. Man skal gerne kunne kende de forskellige typer, der findes af grundstoffer, og så gerne kunne identificere, hvis man har et grundstof, hvorfor en type af grundstof det så er. Og grundstoffernes system, det er det periodiske system, som de fleste nok har set før. Her har jeg en version fra siden, der hedder P-Table, som jeg kommer til at bruge til at vise den her video. Det er også det system, jeg bruger ellers. Jeg synes, det er ganske godt og kan opfordre til at bruge det andre steder. Men det vi sådan skal se på den her video, det handler rigtig meget om det periodiske system. Hvorfor ser det ud, som det gør? Og hvordan kan man inddele det periodiske system i forskellige grupper og blive klogere på kemien på den måde? Det første, jeg egentlig gerne vil vise, det var et forsøg, men jeg har ikke optaget mit eget forsøg, desværre. Men jeg vil så henvise til, at man ser nogle videoer, der ligger herude, og det vil jeg foreslå, at man sådan set gør med det samme. Der er tre videoer, en for natrium, en for kalium og en for cesium. Og når man har set dem, så går jeg lige videre og fortæller, hvad der skete i de videoer og hvorfor det gjorde. Så hvis vi nu forestiller os, at I nu har set videoerne, så vil I have lagt mærke til, at der sker det samme i de her tre videoer. Man har et stykke metal, som man kaster i noget vand, og så bliver det her metal opløst. Og det er sådan set nogenlunde den reaktion, jeg har skrevet ned her med kalium, hvor et fast kalium reagerer med H2O, som altså er vand, på flydende form. Og det bliver så til nogle kaliumioner på opløst form, det bliver til noget hydrogengas. Og så bliver det til nogle hydroxidioner, som også er opløst. Men det I nok kunne se i videoerne, det var, at for natrium, når man hældte det i vand, så skete der det, at det begyndte at simre rundt, og man kunne sådan høre, at det svirmlede rundt i vandet. Efter noget tid kunne man også se, at der gik ild til det. Og til allersidst, der kunne man se, at det begyndte sådan at sprøjte lidt gnister op fra det. Går man så videre til kalium. I den video, der bliver den her klump af kalium smidt i vandet, og så går der ikke særlig mange splitsekunder, før at kaliumklumpen der, den eksploderer. Og sidst, cesiumvideoen, som heldigvis er optaget med en slow motion kamera, der kan man se, at så snart at den her ampul, hvor cesiumet det er i, den bliver ødelagt, så begynder det her cesium at falde ned mod noget vand, men i og med, at det gør det, der kan man faktisk allerede se, at det reagerer med noget af det vand, som der allerede er i luften, og laver sådan nogle spor efter så de steder, hvor det falder hen, og så snart at cesium rammer vandet, så springer det i luften. Så med andre ord, når man kører ned i det periodiske system i den her række, så kan I se, eller så kan vi se, at der sker den samme reaktion, nemlig at det stof her, vi ser på, de bliver opløst i vand, men det bliver voldsommere og voldsommere, jo længere man går ned i det periodiske system. Det er sådan set meget spændende. Det kommer vi ind på, hvorfor lidt senere. Noget af det, vi skal starte med at se på, det er noget, der bygger på det, vi lærte sidst, nemlig at det periodiske system var opbygget efter, hvor mange protoner hvert atom havde, og så tog man altså bare det grundstof, der havde en proton og satsen nummer 1, det var hydrogen. Så tog man det grundstof, der havde to protoner, som var helium, og så blev det satsen nummer 2. Og sådan fortsætter sådan set bare. Sådan var det periodiske system opbygget. Det var antallet af protoner, der bestemte, hvilket grundstof det var, man så på, og så satte man dem egentlig bare i sådan en lang række. Men hvis vi nu så ser på neutrale atomer, så betyder det jo egentlig, at så må antallet af elektroner og protoner være det samme. Så det vil sige, hvis vi ser på et neutralt atom, for eksempel af helium, som havde to protoner, så vil det altså også have to elektroner, så man kan for så vidt også godt tælle antallet af elektroner, så længe man er sikker på, at det man tæller, det er på et neutralt atom. Godt, så skal vi se på det periodiske system. Her har vi det. Og man kan sige, hvorfor ser det periodiske system ud, som det gør? Vil det ikke være lidt smartere, hvis man havde lavet et, der bare var firkantet, eller bare var en lang række, eller flere rækker? Hvorfor ser det lige præcis sådan her ud? Og det ser sådan her ud, fordi at
det periodiske system ikke kun er en opbygning efter, man kan sige, antallet af protoner, som hvert grundstof det har. Det har også noget at gøre med, at man kan læse utrolig mange kemiske egenskaber ud af, hvordan det periodiske system ser ud, og man kan læse utrolig meget om antallet af, eller man kan sige antallet af protoner selvfølgelig, men også antallet af elektroner, og hvorhen de her elektroner sidder, og hvordan nogle af de her grundstoffer de opfører sig. Så det vi kan starte med at se på, det er, at hvis vi sådan tager sådan en lodret række eller kolonne af gangen, så vil vi kunne se for eksempel her fra brint, at herinde der har vi jo atomsymbolet, så har vi navnet hernede, molarmassen, som vi ikke kommer så meget ind på i den her video, det kommer senere, og så her der havde vi atomnummeret, som også var antallet af protoner, der var i det her grundstof. Og så herover der har vi elektronerne, og så hvilke skaller de står i. Brint er ikke et særligt godt eksempel, fordi den har kun én elektron, der så står i den første skal. Men hvis vi ser på f.eks. magnesium i stedet for, så kan vi se, at magnesium har 12 protoner, og magnesium har 2 elektroner i sin første skal, 2 i sin anden skal og 2 i sin tredje skal. Det som vi kan se, hvis vi kigger på sådan en række, en lodret række eller kolonnen af gangen, det er, at fælles for alle de her stoffer, grundstoffer, der kan vi se, at de har alle sammen én elektron i deres yderste skal. Så alle dem, der står i gruppe 1, de har én elektron i den yderste skal. Det skifter, hvorfor den skal der er den yderste skal, men at the end of the day, så har de alle sammen én i den yderste. Hvis man går videre til nummer 2, så kan man se, der gør det samme sig gældende, at her der har de så bare 2 elektroner i den yderste skal. Så går der noget galt, når man går ind og kigger på metallerne, der står her omkring. De overholder ikke helt de her regler, hvor det er nemt, men man kan begynde at tænke på de her regler igen, når man kommer herover på den her side af de grønne grundstoffer her. Så begynder det igen at være sådan, at for eksempel i gruppe 14, der har carbon og silicium og germanium, de har alle sammen 4 elektroner i deres yderste skal. Også ned til tin og til bly og flerovorium. Og går man så videre til gruppe 15, så er det altså så bare 5. Og i 16 er det 6, i 17 er det 7, og i 18 er det 8. Så det er en egenskab, der er vigtig at huske ved det periodiske system, er, at de lodrette rækker her bestemmer altså antallet af elektroner, der står i den yderste skal. Kigger vi så den modsatte vej på de vandrette rækker her, så kan vi se, at det, der gør sig gældende her, det er, at antallet af skaller, hvor der kan ligge elektroner i, som et grundstof det har, det går en op hver gang, man går nedad i en skal. Så man kan sige, at alle dem, der ligger i gruppe 1 her, de har kun én skal. Det er hydrogen, brint og helium. De har kun én skal. I gruppe 2 her, der kan man se, at lithium har 2 skaller. Det har beryllium også. Bor har det også. Carbon, kvælstof, ilt, fluor og neon. Alle sammen 2. Og det samme er sådan til tilfælde, når man går ned her, så begynder det at blive 3 yderste skal, eller 3 skaller, 4 skaller, 5 skaller, 6 skaller og 7 skaller. Den her inddeling har selvfølgelig et bestemt fagterm. Og det er lidt vigtigt at holde styr på dem, sådan så er vi enige om, hvad vi taler om. Og da jeg snakkede om lodrette rækker eller kolonner, så kalder vi dem altså grupper, når de står i det periodiske system. Så der er 18 grupper i det periodiske system. Og når vi snakker om de vandrette rækker, så kalder vi dem for perioder. Og dem er der altså 7 af. Og det måske værd at bemærke, at med grupperne, hvor jeg siger, der er 18, der findes der også et gammelt nummereringssystem, som nogen måske har lært, hvor man i stedet for at omtale det, alle de her som grupper, så er der nogen, man kalder hovedgrupper, og der er nogen, man kalder undergrupper. Og basalt set, så er dem, der er
i det gamle system hovedgrupperne, det er gruppe 1 og gruppe 2, og så er det 13, 14, 15, 16, 17 og 18. Dem kalder man så hovedgruppe 1, 2 og så 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så kalder man alle de her metaller, der står inde i midten, som havde nogle, som var lidt underlige, dem kalder man for en undergruppe. Men jeg kan bedre lide at bruge den her nummerering, hvor man egentlig bare giver dem nummer. Det synes jeg er lidt mere logisk. Godt. Så har vi lært noget om, hvordan vi snakker om det periodiske system. Nu skal vi så lære at inddele forskellige grundstoffer efter nogle bestemte regler. Og en måde at inddele det periodiske system på, det er efter at inddele, om de grundstoffer, man ser på, er metaller, er ikke-metaller eller er halvmetaller. Så, lad os gøre det. Og herinde på p-table, der kan man gøre det så nemt, at man bare kan sådan mouse over her på metaller, så kan man se alle dem, der ikke er blevet grå, altså fortsætter farvet. Det er nu metallerne. Og metallerne er kendt for de egenskaber, at alle metaller, de er varmeledende, de er strømledende, de skinner, hvis man har dem i deres rene form. Det så I måske også på videoen med natrium og kalium og cesium, at de havde sådan metalskin til dem. Nogle gange kan de også godt have en sådan lidt rå overflade, men det er altså bare fordi, at så har de reageret med noget luft, og hvis man skærer det rå af, så kan man få en metaloverflade igen. Så kan vi modsat se på ikke-metallerne, det er så nogenlunde bare dem, der ikke var metaller før. Og det er værd at bemærke, at de står over til højre. Men også meget vigtigt at huske på, at brint hydrogen, som er over til venstre, også er et ikke-metal. Det er lidt undtagelsen til reglen, for ellers så står de jo alle sammen sammen til højre. Og ikke-metallerne, de har så, man kan sige, de har ikke de egenskaber, som metaller har, så de er ikke strømledende, de er ikke varmeledende, de skinner ikke. Midt imellem, der har vi så halvmetallerne, som er de 6 grønne, eller 7 grønne grundstoffer, der står der, med bor, silicium, germanium, arsen, antimon, tellur og polonium. Og de har ikke rigtig sådan en fast gruppe af egenskaber. De deler lidt mellem at have nogle metalegenskaber og ikke at have nogle metalegenskaber. Så nogle af dem kan for eksempel godt ligne metaller, altså sådan være skinnende, men være meget dårlige varmeledere eller strømledere, eller det modsatte. Og de ligger mest af alt der i midten, fordi at de lidt opfører sig som, lidt som både det ene og det andet. Godt nok. Ja, det her det var, hvad jeg lige fortalte. Og grunden til, at vi skal lære den her forskel mellem metaller og ikke-metaller, det er, når vi skal begynde at lave rigtig sjov kemi. Altså ikke, hvor vi ikke kun kigger på et grundstof ad gangen, men hvor vi gerne vil sætte nogle forskellige grundstoffer sammen og begynde at lave nogle bindinger. Så er det lidt vigtigt, hvilke typer af grundstoffer det er, vi sætter sammen. Fordi hvis vi binder to eller flere atomer, som er ikke-metaller sammen, så kalder vi den binding for en molekylebinding. Vi kan også kalde den for en kovalentbinding, det er der nogen, der gør. Hvis vi binder et metal og et ikke-metal, eller flere metaller og flere ikke-metaller sammen i en binding, så kalder vi det for en ionbinding, eller en ionforbindelse. Og hvis vi blander eller binder to eller flere metaller sammen, så kalder vi det en metalbinding. Og den her inddeling i molekylebindinger, ionbindinger og metalbindinger, den bliver ret vigtig, fordi at molekylebindinger, ionbindinger og metalbindinger er ret forskellige på rimelig mange måder, og det kommer vi meget mere ind på i kommende videoer.